Vi har konstrueret en junglefortælling, som opgaven tager udgangspunkt i. Begrundelsen herfor er, at leg danner et godt grundlag for læring og videre udvikling. I filmen demonstreres de primære sanser og specielt de grovmotoriske. I det tilhørende skriftlige produkt redegøres yderligere for de bevægelsesmønstre, der fremgår af filmen. Så sæt jer vel til rette, mens vi viser junglefortællingen. Propelflyet Villanden var på vej over den frodige Amazonejungle. Vejret var vådt og voldsomt. Den vældige storm sender propelflyet ud af kurs, og turbulensen sender bølger af angst gennem de skrækslagne passagerer. Passagererne er fortumlede over den hårde medfart og svejer i vinden af svimmelhed. Deres balance er blevet udfordret på det højeste. Der besluttes at udforske området. Passagererne kryber sig gennem underskovens mulm og mørke, hvor trærødder og nedfaldne lianer besværliggør deres færden. De kommer til en flodnedgang, hvor de løsliggende kampesten volder passagererne umådelige problemer. De kravler fra sten til sten og kommer lettere elefant gennem forhindringen. Flodens brusen er øredøvende, og de frygtelige krokodillers skarpe tænder sender en kold gysen ned ad de skræmte passagerers ryg. Men de skal over, de skal videre. De balancerer på kanten af den væltede træstamme og undgår med nød og næppe de skarpe tænder. Maverne rumler og sulten plager de forkomne passagerer. Deres blik vandrer mod det store banantræ. Passagererne styrter op i træet for at plukke den kærkomne frugt og får derefter øje på et fantastisk syn i det fjerne. Et Hilton Hotel stråler i horisonten.